Synes du, at priserne på mad og drikkevarer er rimelige på Køgehandelsskolen? Ja, eller drikkevaren, det er lidt dyrt, men ellers så er det jo fint, ja. Fedt. Lever maden op til forventninger og til pris? Altså, jeg synes, det er rigtig godt, og jeg har også hørt det bedre end andre steder. Ja. Super. Hvor meget køber du på dagligt? Og hvad køber du? Har du nogen styr på, hvad du køber for det? Jeg tror, jeg bruger lidt penge hver dag på boller. Og ja, Nå, okay. Hvad synes du om kantinens service? det er fint, ikke? Tror jeg. Ja, godt. Hvad synes du om hygiejnen? Den er vel god. Du kan ikke sådan se noget beskidt på gulvene, eller sådan noget støv omkring maden, eller? Nej, overhovedet ikke. Altså, det ligger nok heller ikke mærke til, men tror jeg ikke. Ja. Det er som, det er styr på det. Super. Det var et godt interview. Yes, sådan.